mænd, der bare kommer. Ved du, hvad jeg håber? Jeg tror ikke, du ved, hvad jeg Nej, ved du hvad? Jeg er faktisk også ligeglad, hvad du håber. Jeg kunne ikke give flyvende fuck. Så hvis du bare lige gider lukke røven, ikke også? Godt lige høre efter, jeg sover, mand. What the hell? Oh, man. Jeg troede lige, det var en gammel mand, det der. Holy shit. Så det er bare en eller anden transkønnet. Jeg er ikke transkønnet, bro. Er du bøsse, eller hvad? Er du sådan en bøsserøv, hva'? Well. Jeg hader alle perker i Danmark. De skal sgu bare hjem til deres hjemland. Well. Se, hvad der kommer 2 minutter senere. Okay, man. Vi nægte perker, bror. Salam alaikum. Jeg troede, det var en daglig til at starte med. Jeg troede, det var en mongol. Det er det også. Nej. Svinekød. Baby. Into Zine, where we standing on business summer, big stepper, underground methods. Straight terror. Nej. Så er det bilblokering, eller hvad? Din fucking bums, mand. Hvad fuck er det for en opførsel? blokerede jeg først. Flaming hot Cheetos. Hello, Mr. Putin. Okay. Hey, buddy. Bobkage. Det var faktisk koldt, det der. Nej. Har du fuldstændig styr på de shit? Nej, ikke skip. Nej, ikke skip. Så jeg skal skip. Nej, ikke skip. Hvorfor sidder der og beder du? Altså, hvad fuck er det her? Jeg skyder min ven. Jeg går lige pæk i mit røv. Hvad snakker du om?